Ja, det er meget sjovt. Jeg kom lige til at tænke på det. Det er meget sjovt. Som jeg sagde på engelsk, jeg tror ikke, vi er det rigtige publikum. Du kan ikke lide folk, der taler engelsk. Jeg studerer på engelsk lige pt, så det passer ikke. Nå, men hvad så? Jeg siger bare, jeg sidder og hygger med mine kammerater. Må jeg hygge med mine kammerater? Og så spørger jeg dig pænt, om du vil gå for bordet. Ja, det vil jeg gerne. Fantastisk. Hvis det er sådan der. God aften. Ja, en god aften. Lige måde. Ja, en hyggelig aften.